en hund, og hvis den smitter, så prøver du så røde hunden, så du skal lige passe godt på. Nu gør vi sådan her, og så gør vi sådan her, og sådan her, og så tager vi og laver nogle små baghjul, og så har jeg lavet til Laura, mine damer og herrer, jeg har lavet en ballonhund, så skal jeg bare lige spørge dig, kan du give tilbage på en hund? Det er til dig, og du skal lige have plakatteren så svagt, for du var rigtig dygtig. Prøv lige at se her. Sådan her, og sådan her. Den er til dig, og den er til dig. Og hvis du lige smiler, så klapper det også lige dig, Laura. Du var rigtig god. Tusind tak til dem. Og hvis I klarer Laura, så tager jeg også lige på dig. For det her bys skal ud til at sige tak for nu. Jeg har lovet at sige, at klokken er cirka 20, så starter der børnedisco per uge her på Sindingkanten. Hvis man kunne tænke sig en ballon, så er der mulighed for at købe en ballon. Jeg sidder mig herude om en lille øjeblik, så er der mulighed for at købe ballonen, hvor der er 10 år et stykke. Der kan